Ja, fald på cykel. Vi skal sikre 50% af de men du skal jo ikke nødvendigvis på test. Kvinder har fået stemmeret, ret til abort og ret til barsel. Alle sammen ting, vi nu tager for givet. Men hvis din tipoldemor var i dag, så vil hun ikke tro sine egne øjne. Kvinder, de har tilkæmpet sig sin plads i det offentlige samfundsliv. Kvinder er kommet for at blive på arbejdsmarkedet. Og vi skal lige have en rigtig cykelhjælp. Den her plads, vi har fået på arbejdsmarkedet, det er plads, der bare for 60 år siden forekom fuldstændig urealistisk. Og det er ikke drømmen, der af sig selv er gået i opfyldelse. Der blev taget lange sejre, selvfølgelig stridgruppen, og vi er her for at sige tusind tak til dem, der gjorde det muligt. Men den dag der er vi tilbage til gode gamle sejre. Vi kan ikke bare leve højt på vores forældre og oldeforældre gjorde muligt. Vi må selv gribe stafetten, fordi vi skal nå endnu længere. En af ordene på dagens demo, det er ligeløn. Det er en ganske god grund til, fordi vi måneder og lønstedet, den dukker ikke igen fast fra, så står det næsten skrevet sort på hvidt. Kvinder tjener 18% mindre i løn, og det er på trods af, at vi snart 40 år har haft en lov om ligeløn. Skylden, at alle folketingsmedlemmer befinder sig på aldersindustri med lønstigen. Vi snakker plejehjemspersonale, pædagoger, medhjælpere, sundhedspersonale, rengøring, kasseassistenter og arbejdsgivere. Fald på cykel.